Hvad laver du, Karoline? Maler. Hvad maler du? En regnskov. En regnskov. Og hvor er solen henne? Her. Ja. Det er flot. Og hvilken dag er det i dag, Pia? Juleaften. Og hvad sker der juleaften? Vi kan have gaver. Nej, far skal have gaver. Og han skal have kys og kram af alle pigerne. Hvad siger du, Anna Sofie Fanø? Dine røver. Hvad tegner du? Eller hvad maler du? Sol. Må jeg se? Og hvad er det for blå prikker, der er der? Var der regn? Ja. Og så er der fine blomster nede i bunden. Og et træ. Jeg er færdig. Den er færdig. Er den færdig? Nå ja. Må jeg se? Tak.